Hi guys, what's up? Vi hjalp bare lige intro. Du ser jeg på en af mine venner, som hedder Daniel. Han vil gerne på STX, så du håber, han kan komme. Altså, han er ikke lige så awesome som mig, men jeg håber, I vil give ham lov til at komme ind, for han er egentlig ret fed. På en fed måde. Ja, hej, og det er så mig, der er Daniel. Velkommen til min optagelse her. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at komme ind på STX, fordi det er en bred uddannelse, og den giver mulighed for, at man kan få mange forskellige jobs. Og jeg har valgt jeres gymnasium frem for eksempel HF og nogle af de Jeg har andre. også en single. Og jeg har valgt jeres frem for nogle af de andre, fordi at man kan spille fodbold. Jeg har set, der er en sportslinje, man kan gå på, hvor man kan udfolde sine sportslige evner også, så det ikke kun er skolen. Skolen har det ikke svært, men jeg har et gennemsnit på omkring 11,9, tror jeg det er. Så på den måde vil det ikke være særlig svært for mig at følge med der. Så jeg håber bare, at I vil tage mig ind og hjælpe mig til at komme videre til den uddannelse, jeg rigtig gerne vil. Og jeg hvad? Er du i gang med at filme selv? Ja. Så I kan finde et eller andet sted, hvor jeg så ikke gør noget? Jeg er meget, udadvendt som person, så jeg har ikke svært ved at møde nye mennesker og falde ind i et fællesskab. Det er ikke et stort problem for mig, så selvom der er mange på gymnasiet, så tror jeg ikke, jeg vil komme til at føle mig udenfor. Jeg vil falde lidt ind i det og snakke lidt med nogle forskellige og bare hygge mig lidt. Og ja, altså jeg kan love jer, at I får en lidt sjov person måske, som har lidt forskellige kvaliteter og kan spille fodbold med et højt gennemsnit fagligt.